Velkommen til Sindal Media. I dag vil jeg godt vise jer, hvordan man kan hente Final Cut Pro X til Mac. Og jeg har fundet en metode, hvor I kan få det gratis. Og roligt nu, det er ikke ulovligt, det er bare Apple, som har lavet en gratis prøveversion på 30 dage, for man kan se, om man vil have det endegyldigt. Ja. Og hvis man vil prøve det, så kan man gå på Safari eller en anden, eller Google Chrome, eller hvad man har en netbrowser, og Google, og så man ganske enkelt skrive Final Cut eller Final Cut, hvis du staver det dansk, F-I-N-A-L mellemrum C-U-T Pro X Free Download Mac. Apple Final Cut Pro X Trial. Og så skriver I jeres navn og efternavn og e-mailadresse. Og så hvis I vil have at vide, hvornår Apple kommer med andre produkter lignende, skal I lade den der vinget af, eller skal I vinge den væk. Og så kan I vælge, om I befinder jer i Danmark eller et andet land. Og så skal jeg skrive det. Når jeg har gjort det, trykker I på Download Free Trial. Og så vil den ende hernede i overførselen. Nu vil jeg ikke gøre det igen, fordi jeg har hentet den. Hvis I så tænker, at jeg vil købe den fulde version, trykker I bare på Buy Now. Og så kommer I til Apple Watch in Mac App Store. Men det behøver vi ikke. Så vi har ikke mere brug Safari til. Men når I endelig, det tager lidt tid at hente den her ned, men så henter den i overførsler, lige så vel som jeres andre ting, når I installerer. I trykker Open, og den tænker. Jeg skal jo lige sige, at så ligger den der. At jeres systemindstillinger skal under sikkerhed og administration skal minimum stå på App Store, Mac App Store og kendte udbydere, eller alle. Og så åbner jeg bare den her. Skulle det være. Og fortsæt. Fortsæt. Enig. Og installere. Og så skal I skrive jeres password, jeres computeradgang. De skal lige rekommendere, det er ikke jeres Apple ID. Det er den, I logger ind på computeren med. Og ja, så installerer den. Vi ses lige om lidt, når den er færdig. Og så skal den installationen lykkes. Software er installeret. Og vi trykker luk. Og så skulle den gerne, den lå her, ligge i vores arkiv. Vi kan trække den ned i dokken. Sådan. Og så har vi Final Cut. Det har vi kun i 30 dage, men jeg skulle, nu siger jeg noget, der ikke er så smart her, men jeg skulle faktisk tro, hvis I skriver forskellige navne ind hver gang, så tror jeg faktisk, I kan blive ved med at hente den flere gange. Det skal jeg ikke kunne sige noget om, men tag kun at gøre det en gang, ikke også? Og så køb den hos Apple. Men vent, jeg ser om dollarkursen falder, for lige nu står Final Cut til 2.299, tror jeg. Jeg har set den bare til 2.000. Så ja, det var alt for den her gang. For øvrigt, husk lige at slette sådan en installationsfil her. Det er meget pladskrævende. Sådan.